nu! I dag, der vil vi lave en ask også, og vi har fået nogle spørgsmål. Så, yes, vi begynder bare. Ja. Mathilde, det første spørgsmål. Ja, okay. Kan I lide nogen? Magnus? Jeg kan godt lide Johannes. Jeg har altid haft et godt øje til en lense. Til hvem? Det har jeg også. Det andet spørgsmål, det er yndlingsfarve. Pink. Yndlingsfarve, det er det er lyseblå. Næste spørgsmål. Bukser versus nederdel. Og der er meget, meget, meget til nederdel, vil jeg sige. Ja, det er jeg egentlig også. Jeg kan godt lide sådan, ja, jo, det er bare nederdel. Der er ikke nogen valgmulighed der. Ja. Bukser. Bukser. Det er yndlings makeup. Og der kan jeg rigtig godt lide en eyeliner fra MAC, som er i øjnene lige nu. Det er særlig 299, jeg elsker den, den er virkelig flot. Den er. Jeg kan godt lide også MAC. En den der. Den der læbestift på MAC, den kan få noget helt amazing sådan frem på dine læber. Du har aldrig set før. Den kan du købe til 899. Føtex. Og også den der eyeliner der, den har en super sød. Den har sivet ned finish. Okay, så er det næste spørgsmål. Yndlings ret. Jeg har ikke en ansat. Det er min, det er nok. Det er pizza. Og det er fra Mulle. Det er Mulle pizza. Jeg elsker pizza fra manden. Det er nok kartoffelsuppe. Nej! Det er sgu da mega lækkert. Ja, det er fucking godt. Sygt godt. Ja, nu kæft. Det er mit også. Nogle der svarer færdigt, så kan man ikke okay, så sig det. Bare lige svare lige spørgsmålet igen. Yndlings tøjmærke. H&M. Jeg kan rigtig godt. Rigtig godt. Rigtig godt. Ja. I Mac. Tøjmærke. Altså jeg ved ikke, at de ikke har lavet tøj endnu, men når de gør det, så kan man bare mærke det. Jeg vil nok gå med en McDonald's, hvis det er, der er nogen der. Jamen jeg kan være dit endelig svar. McDonald's. Shout out to McDonald's. Ja. Sig dem i beskrivelsen, hvis der vi husker det. MC Dano. Dano. Så. Næste spørgsmål. Nej, jeg har ikke svaret på min. Mit, det er nok en helt klassisk en fra, fra Rema 1000. Min, det er nok Vimota, tror jeg. Yndlings sang. Jeg kan godt lide den der. Den kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide shower-sangen. Den kan jeg også godt lide. Den er en shower. Det er nok, hvad det hedder, Anaconda. Så cool. Det er også min, mest på grund af videoen. Dina Jalousi, eller Langiale med Rappen Fiber. Den kan godt lige få en råbe frem igen. Min, det er, hvad fuck er det? Jeg kigger op på fugle. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Og her får jeg en lille klip af fugle. Næste spørgsmål, det er bedste veninde, skorstrej bedste ven. Jeg kan godt lide at sige det. Jeg vil nok gå med Nancy. Altså, jeg er lidt stolt af det, men jeg er bedste ven nogensinde med at sige det. Ja, okay. Så næste spørgsmål. Okay. Hvad laver I fritiden? Jeg tegner. jeg kan godt lide at spille noget lidt fodbold nogle gange. Eller... Ja, okay. Ja, og jeg er sammen med mine venner. Nej, jeg går lige nu. Ja, Emma. Mathilde, hvad kan du bedst lide at lave i fritiden? Det er bare det hele. Lave videoer. Videoer, så. Helt gæster på besøg, det faktisk rigtig hyggeligt. Ja, og jeg kan godt lide at synge og spille guitar og spille fodbold og lave videoer og redigere videoer. Det er yndlingsdyr. Det er rigtig godt lide en træhovedet abe. Jeg kan godt lide Mille. Google den. Jeg kan godt lide...
Jeg kan godt lide hunde. Så er det næste. Yndlingslærer. Og der er jeg helt sikkert. Ja, det er Lars. Lars. Ja. Fars. Jo. Ja. Lars Friis. Hvis du ser den her video, jeg elsker dig. Lars, Willy, lige vil like, hvis der du ser den. Ja, like. Lars, jeg like. Husk like og subscribe og tjek beskrivelsen ud. Vinter versus sommer. Vinter. Jeg kan rigtig godt lide sommer, der får man sådan en rigtig flot hud. Men vinter, jeg kunne godt. Der har man det bare skønt. Dejligt også. Jeg kan godt lide sommer, fordi alle er glade bare som mennesker, og det er super, det er super sødt. Jeg kunne godt en blanding. Ja. Altså sommer med sne. Det hedder vinter. Jeg er simpelthen finnes fedt. Det er mig, der har været for. Nej, vores forhold. Det er en sikker 10, men bødfrem kender I så godt. Nej. Efter 7 års skolegang sammen, så efter siger brud. Jeg nok 3-4 og bukke det, og dig, det er nok en 5'er. Ja, det vil jeg også. Hvad med os alle sammen? Jeg begynder, alle sammen, det vil nok give sig sammen minus 3. Tak. Hvad laver du det, Mini? Kan I lide kage? Ja. Kage? Nej. Nej. Og så er der sådan en rimelig... Så er der sådan en kagesmiley. Bedste question. Yndlingsbogstaver. Det er 3. Yndlingsbogstaver. Det er... Nej, det er bare Ø. Det er bare Ø. Det, nej, det er fedt. Det er 2 M'er. Ja. Yeah. Badabase, badabase, no trouble. I'm all on my... Ja, så kommer lige et lille mellemklip. Hvad kan du godt lide? Okay, så det var lige et lille mellemklip, vi lige fik. Vi lige fik der, og det var så fantastisk. Tak fordi I så med. Husk at tjekke beskrivelsen, subscribe, like, no McDonald's. Like hunter. McDonald's? Ja, MC Donald's, der er link i beskrivelsen. Der er link til DJ K. Ja. Se shabab. Se shabab. Ej, vi skal bare fucking farvel. Farvel. Hej hej. Den er ikke færdig nu. Hej hej. Ønes. Er det her? Hvor er det? Lige for din lille søster til at tage bukser på. Den anden tager ikke brugt. Hvor alle fans er opsøgt MMC dit hus. Kræftet muligt. Ja, yeah, man. Og jeg går med wow, wow, flummen.